Annie. Jeg skal være instruktør på Skate Girls Skate Camp. Den skal foregå her i hallen. Men hvad handler sådan en skatecamp egentlig om? Det handler om, at vi skal skate sammen en hel masse piger. Det er lige meget, om man er begynder eller rutineret og har skatet mange år. Vi har udstyr med, så det kan man låne. Det behøver man ikke engang have selv. Så skal vi hygge os rigtig meget, og vi skal lære at tegne med graffiti-teknikker. Vi skal have det sjovt og skate en masse selvfølgelig. Vi skal udfordre os selv og lære en hel masse nye ting. Aldersgruppen er fra cirka 10 år til 15 år, og vi glæder os helt vildt til at se jer skate med jer. Så skynd dig at tilmelde dig. Vi ses i Aarhus.